Okay, har I et øjeblik eller en scene igennem de sidste tre sæsoner, som står meget klart for jer? Der er noget svært, fedt, vildt? Ja, jeg har en, men det er også fordi, jeg synes, at vi lavede en scene for noget, der mindede lidt om. Som var, da vi sad i sommerhuset, eller ja, derude i Dragør i sæson 1, og skulle lave sådan en forsoningsscene, hvor vi sidder og snakker. Og jeg ved ikke, hvor den der taletrold kom fra, eller den der... Det er, fordi jeg har lige været til tandlægen og fået den. Nå, du havde sådan en taletrold, som vi ligesom brugt i scenen som ord, eller som sådan... Men endte vi ikke med at droppe det, fordi det blev for sjovt. Endte vi med at droppe det? Ja, og så havde Rumle noget lyserødt troldehår i håret, og... Det er helt legalt. Ja, det var virkelig svært. Det var virkelig, virkelig sjovt. Ja, det var noget sjovt, det var ikke svært. Det var virkelig godt hårdt. Ja, den kommer lige til mig. Det var helt rigtig god. Første dag, første afsnit, første scene, jeg var med i. Det gik galt så mange gange. Hvad var det for en scene? Det var, hvor at Anne Mune og Palma sagde hinanden første gang, og jeg blev med at komme til at sige, hej Roberta, og jeg sagde det sådan fem gange. Og sidst så sagde du det også. Og så, det tog sådan seks gange, før det gik godt. Og det var én replik. Fucked up, mand. Jeg synes faktisk, det var en, jeg var ikke selv med i den, men det er den her sæson, hvor at, der er en scene, hvor at Anemone, hun er blevet dragged. Og så går alt i slow-mo, og der er røg, og der er mennesker, det var, wow, jeg kunne næsten have grædt. Det var virkelig, virkelig fint. Det var virkelig en god scene, og du spillede virkelig, virkelig godt, Roberta. Det hele fungerede. Jesper var en genial fotograf. Martin Lydman, der var bare noget. Det var magi. Det var jeg sige, den var rigtig, rigtig god. Ja. Helt glad det. Jeg glæder mig til at se. Mm. Kan I huske for eksempel, hvor at Roberta kom til at give... Jeg kom ikke til, jeg fik at vide, jeg skulle... Ja, det er altså det var samme afsnit som taletron, var det ikke det? Jo. Det var i sommermusik. Og du men der var noget med første sæson, der var lidt mere rødt. Vi fik et lov at drikke alkohol, ryge cigaretter, skulle virkelig kysse rigtigt. Slå hinanden rigtigt. Ej, det var virkelig forfærdeligt. Ja, det er rigtigt. Jeg kunne huske, at jeg blev knock-outet af det. Du skulle ligge en halv time. Jeg skulle ligge en halv time og bløde, og det var... Ej, det var så... Jeg spyttede blod. Ja. Hva? Jo. Det vidste jeg ikke. Ej, det var så kritisk. Det var ikke okay. Ej, det er men du gav okay. mig en flad, da vi var i sommerhus. Som payback. Det er rigtigt, det er rigtigt. Payback time. Ja. Gud, det kan jeg så ikke huske, da vi var i sommerhus. Ja. Er nu noget andet? Ej, det var rigtig hyggeligt den dag ude på båden. Ja, det var rigtig hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. Vi sejlede rundt. Og var skød. Jeg kan huske, at der har været et par scener, hvor dit hjerte har banket så højt, man kan høre det i højtalerne. Ja, men det har det gjort flere gange. Og jeg tænker tit over det, om, altså, stadigvæk, om Martin kan høre nogle gange, fordi så sidder mikrofonen ligesom inde på mit bryst. Og kan du det? Det er meget sjovt. Især når der er mange statister, så hamrer. Ja, jeg er glad for, at du ikke kommenterer på det, Ligga. Freja spillede sindssygt af sæson 2 i... Hun er bare stjerne. Ja. Det var jeres scene ude efter båden samme dag. Den dag, hvor du hele tiden sagde tis. Ja. I skulle altså se den der første dag, hvor hun græd. Der var hun sindssygt. Da I var kørt hjem, da vi blev som sidste scene, man ser med hende i sidste. Ja. Der hvor hun får at vide af moren. Ja. Ja. Det er så sindssygt. Det er virkelig sindssygt. Altså, hun er så vild. Det er helt sindssygt. Hun er simpelthen så bare mulket. Ja. Skud til Freja. Kæmpe skud til Freja.